Hej alle sammen, og velkommen til den her far og datter mukbang på juleaftensdag. Hej med jer. Rigtig dejligt, at I har lyst til at kigge med, og vi har glædet os super meget. For vi har fundet noget meget spændende slik. Vi har fundet rigtig mange spændende ting, og vi glæder os til at smage det, og så kan vi jo fortælle jer, om I bør spise det, eller drikke det. Eller I skal lade være. Vi får se. Eller I bare skal lade være. I var ikke pøsset at købe det, for så er det spild. Nå. Men lad os komme i gang. Vil du starte med at vælge noget? Ja. Hvad skal vi starte med? Der er mange spændende ting. Jeg synes, vi skal nok holde det op foran kameraet, så vi kan se den her. Dry mango hedder den. Ja. Tør mango, ja. Mango. Ja. Mango. Ja. Skal vi kører? Yes. Det bliver lidt spændende. Mango, det er jo sundt. Og det er min yndlings. Og tørt. Og det... Hvis det hedder det, hvor tørt det faktisk er. Og det kan jo være, at det ikke kan spises, men det er i hvert fald sundt, sikkert. Det lugter godt. Nej, det lugter ikke godt. Det lugter sådan... Jeg synes ikke, det lugter mango så meget. Det lugter mango, men lidt lige lovligt koncentreret. Ja, vi holder lige frem, så I kan se det. Sådan det ser det ud. Tørret mango, ja. Og skål. Skål. Ja. Smager okay, kan man sige. Ja, men det er sådan... Men konsistensen er lidt mærkelig, ikke? Det er ikke sådan den bedste, ja. Synes jeg. Det smager ikke så meget mango. Jeg kan ikke så godt lide det. Jeg vil nok, hvis vi skulle vælge fra 1 til 10, så vil jeg nok sige sådan 4. For der er meget af det, jeg ikke kan lide. Det skal vi nok. Man skal være glad for meget tørre ting. Meget tørre, mange tørre ting. Det er meget af det, de siger, den skal smage, før man skal købe den her. Vi vil nok sige, det er nej. Ja, jeg synes ikke, vi skal købe den. Så skal vi videre til næste ting. Og det bliver jo så meget, der skal vælge. Og jeg tænker, at sådan en bandit her kunne være noget. Det er marshmallow jello filled. Det glæder vi os også rigtig meget til. Så vi kører. Sådan der. Og jeg tager en grøn en, kan jeg se. Så tager jeg en orange. Sådan her med en lille sløjfe på eller sådan noget, tror jeg. Vi kører. Skål. Der er ikke den inde i. Så gelé er en flot. Ja. Jelly gelé. Hvis man er til meget søde ting, så sidder den her lige i skabet. Så skal man bare gå i gang. Jeg synes, vi skal købe den. Sorry. Den er så god. Hvad giver du den? 8 ud af 10. Den er meget sød. Den er virkelig sød, så er sådan 8-7. Det er fra mærket Bello Dolce. Det er mærkeligt. Dolce. Og der er jo mange. Det er nok en af de første danske mukbangs. Så ja, vi har også en hund. Ja, som måske kigger forbi på et tidspunkt. Nu må vi se. Yeah. Lige indtil videre er den okay med at være i baggrunden. Den er lige der. Men der er en, der kom Marlo, ja. Der var Marlo, han er der. Yes, vi skal videre. Så skal vi videre, og hvis han gør det, så er det for grund af at... Ja, han kan være med. Ja, han kan være med. Han vil gerne med det. Men vi skal videre programmet, ja, og det er jo dig, der vælger. Og det bliver lidt spændende at se, hvad du tager. Synes jeg, vi skal tage den her. Den kan vi ikke så godt se, men det ser lige sådan noget kage ud. Lad os prøve at se den, ja. Det er sådan noget koreansk. Chokopizza. Det er derfor, det ligner lidt kage. Jeg tror ikke, jeg vil kunne lide den så meget. Det ligner sådan lidt sådan... Vi får se. Det bliver jo spændende. Jeg kan ikke så godt lide kakao nemlig. Og jeg kan ikke så godt lide sådan... Jeg er ikke vild med chokolade sådan. Du kan være i chokolade eller pizza. Ej, pizza kan du godt lide. Ja, det gik ikke så godt det der. Nej. Jordens undergang. Det går meget godt. Det skal man lige vide, når man køber sådan en. Den kan godt være lidt svær at åbne. Ja. Det er sådan nogle pakker. Og det er jo... Men vi er ved at være der. Ja. Det tager lang tid. Nu går den. Sådan ser ud. Ja, sådan der. Lad os se en pakke. Spændende. Sådan har det set ud. Ja. Hjerter. Sådan fighting. Wow.
Og helt klart point for indpakningen der indeni. Det er ret godt. Der tror jeg, at du skal... det klarer du fint, jo. Alle kan åbne den. Det her, det er helt klart kakao. Det lugter eller det dufter af Oreo. Den ser god ud. Wow! Ej, hvor ser det spændende ud. Ej, det er sådan en... Og det er sådan en pizza-bak. Ja, lad os Det prøve at åbne er den. ikke det, man kan spise. Lad os prøve at åbne den. Prøv at åbne den. Lad os prøve at åbne den. Det ligner ikke lige noget, jeg kan lide. Der er ikke så meget pizza over med det der hul i midten der. Det skulle man nok ikke have gjort. Det ligner mere sådan en flad donut. Men lad os prøve at smage på den. Smage på dyret, som man siger. Jeg tager det lille. Ja, det gør det faktisk. Jeg tager det lille lidt. Ja. Jeg tager også kun. Det er jo lavet i stykker, så jeg tager også. Det er mere sådan lidt fuglemad. Hvis man har fugle, som godt kan lide chokolade. Det dufter også fint noget. Hvad fanden er det? Det smager af havregryn. Og smør. Havregryn og smør. Hvis man kan lide havregryn og smør, der er sådan lidt tørt i det. Jeg elsker det. Så skal man gå ud og købe det lige med sammen. Ja. Øj! 1 ud af 10. 2 ud af 10. 1 ud af 10. 2 ud af 10. Jeg synes ikke, I skal købe den. Jo, jeg virkelig godt kan lide begge lidt. Så hvad synes du så? Ja. Ej, skal vi så drikke den nu? Til sidst vi skal skåle. Okay? Ja. Jo, det gør vi, fordi vi har brug for lidt at drikke. Så vi har den her. Hello Kitty champagne. Og bare rulle lidt det børnechampagne. Ja. Der stod et barn lige der. Ja. Så jeg valgte den der. Hold da. Vi bliver nødt til at have noget. Vi bliver nødt til at have noget væske efter den her mærkelige ting. Det smager af havregrynskage. Ren havregryn. Ja. Så jeg skal nok ikke købe den. Kunne jeg bare til lige at hente en kniv? Henter vi en kniv? Lidt hjælp til den her. Den går mig lige tilbage. Tak for det. Skal man lige skære toppen af sådan? Ja. Sådan der. Marco. Hørte du den lyd? Kan du gøre det? Den er svær at åbne, den her. Det skal man vide. Man skal have god tid, hvis man skal åbne den her champagne. Ja, men det er Hello Kitty og det er jordbærsmag, så jeg tror godt. Og vi har de her fine klare. Sådan her, og så... Ja, nu lykkes det endelig. Og det er jo så en rigtig champagneåbning, som vi kender. Så det her, det er jo både for ligesom at fejre julen og ønske jer alle sammen godt nytår. Og nytår, ja, nytår. Og ja, det er glædelig jul! Øj, der kommer røg ud. Yeah. Og det er lidt lyserødt faktisk. Ej, det er meget lyserødt. Ja. Prøv at se. Så skal vi skåle. Det skal vi da. Det er ikke lyserødt, men det er skåler. ikke Skål og... Skål og glæd og god godt nytår og glædelig jul. Godt nytår og glædelig jul og god jul og... Alt muligt. Godt liv. Ja, skål. Ja, den er slet ikke tosset, hva'? Den smager godt. Det er klart den bedste indtil videre, hva'? 9 ud af 10. Jeg synes, den er veldig god. Den er god. Godt. Vi skal have i gang i noget surt. Vi har fundet de her fra Katjes sure jordbærstænger. Og det meste er fra Netto, så hvis vi køber det, så er det fra Netto, og noget af det er fra Rema. Men de her spændende ting, det her, det er fra Netto. Og nu er jeg lidt spændt på, hvor surt det er her, fordi jeg er ikke så glad for sure ting. Men jeg elsker sure ting. Min datter er rigtig glad for sure ting. Ja, og hvis du ikke ved, hvad vi hedder, så hedder jeg Men mindre det er min datter, der er sur, så kan jeg godt lide sure ting. Selvfølgelig, det er klart. Oh my god. Skål. Jeg er lidt sur, må jeg sige. Det synes jeg ikke. Nej. Du er også vant til at spise meget sure ting. Altså, du vil sige sure ting. Hvad giver du den? En karakter? 7 ud af 10. Jeg tager surhed til nok 2.
man ikke kan lide sure ting, skal man selvfølgelig ikke købe sure ting. Det giver sig selv. Det er dumt. Vi skal videre i programmet. Så lad os prøve den her. Hvad er det, vi har med at gøre her? Det er sådan nogle antikitter, spicy mexicanos. Og jeg hader seriøst. Noget stærkt. Jeg kan seriøst ikke sådan stærkt. Okay. Det ligner jo mexicanske oblater. Det ved du, hvad det er? Det er sådan nogle små stykker brød, man får i kirken. Check. Der skal være meget stærkt, når man skal åbne det her. Det er jo stærkt, så på den måde hænger det sammen, kan man sige. Nu tager vi en oblat ud her. Skål. Skål. Den ser sådan her ud. Ja. Hvad giver du den? Jeg vil sige, man bliver nok ikke afhængig af det, vel? Jeg kan godt lide dem. Det er okay. Men de er ikke stærke, det er det, jeg godt kan lide ved dem. De er ikke så stærke, og de har en... så jeg tror næsten faktisk, det er oblater. Meget tør ind i midten. Men de er okay. De er rigtig gode. Jeg giver den 6 ud af 10. Du giver den... Er du højere? Ja, 8. Okay. Nej, 7,5. Lad os lige skylde ned med lidt Hello Kitty. Skål, Kitty. Og du har lyserød trøje på. Ja. Jeg skulle have haft min lyserød trøje på. Jeg tror gerne. Nej, du er godt en lille. En lille t-shirt. Ja. Altså, vi vil sige, at Hello Kitty der, den redder altså dagen for os. Den er god. Ja. Jeg kan også lige godt lide den anden. Hvad er din yndlings indtil videre? Det er helt klart Hello Kitty. Ja, den bedste maden. Det ved jeg. Jeg har ikke rigtig noget, der sådan er helt opringen for mig. Måske den syrlige er faktisk den bedste indtil videre. Jeg synes, den der skumfidusene og de der kids, vi har fået. Ja. Nå, vi skal videre. Og det er jo dig, der vælger. Det er det. Det var mig, der lige har vælget den der. Nå ja. Jeg prøver. Det er mig. Det er det. Vi kører en fors. Ja. Fors. Og det er jo lidt spændende, hvad det er. Jeg tror egentlig bare, det er sådan, kan det være sådan lidt mentorsagtigt? Det kunne være sådan mentorskumfidus. Jeg har ikke set den før. Nej, hvad er det? Det er gul med min yndlingsfarve. Ja. Okay, pink og gul er min yndlingsfarve. Og vi er med. Vi fortsætter den. Man kunne også være fus, ligesom fod. Jeg håber ikke, det er fodsmag. Ja. Man skal kunne lide hårde ting. Det er godt. Jeg ved ikke, hvad jeg kan gøre. Jeg tog en bid. Også sådan, den ser ud. Den var helt hvid. Jeg tog en bid, og så løb. Og så var det et kæmpe knække, og jeg følte som om, jeg havde tabt en tand der. Ja, så pas på tænderne, når I spiser dem. Jeg kan ikke lide, den er så hård. Er det kedeligt, ikke? Den smager også kedeligt. 1 ud af 10. Ja. 1 ud af 10. Ja. Det bliver netter. 1. Vi bliver nødt til at have noget Hello Kitty. Kitty. Skål. Skål og god jul og godt nytår igen. Når små børn drikker det, så gør de sådan her. Skål! Nå, vi kører videre. Min tur. Næste Nu skal vi have op i bud på noget sødt her i julen. Nu er det jo godt nok sådan, at Netto er lukket. Men så er vi videre igen. Nu synes jeg, vi kan den her mochi. Vi er gået i... Det er koreansk. Og hvem er der rigtig vild med dem? Hvad? Hvad? Det er nogen på BTS, er i hvert fald rigtig vild med Jimin. Hvis I ikke kender BTS, så er det et koreansk band. Der er K-pop-band, og K-pop-band det er sådan koreansk musik. Og det er nogle drenge, 7 drenge. Ja. Så lad os åbne der. Virkelig gode. Der er nogen, der godt kan lide dem. Det dufter godt. Okay, det er sådan nogle pakker. Ja. Her er det. Det er en til mig. Den her. Det ser specielt ud. Det er oprigtigt første gang i nogensinde
Nogensinde har smagt mochi. Og de er mærkeligt helt bløde. Helt mærkeligt bløde. Nej, det kan jeg ikke lide. Jeg kan ikke lide konsistensen. Ja. Jeg ved ikke rigtig. Skål for mochi. Skål for Jimmen. Tiramisu flavor. Det er tiramisu flavor, kan jeg se, så der er lidt kaffesmag i. Det æbleskiver bare virkelig bløde, mig i virkelig små. Og det er kun noget mærkeligt noget, det her. Så er sådan noget inde i. Og det er jo en gåde. Creme er den eneste, jeg kan lide. Er vi enige om, det er en gåde, hvorfor Jimmy han kan lide det? Godt, så spiser vi bredt. Det gider vi ikke at spise mere. Jeg synes altså ikke, at vi skal købe det. Altså, jeg føler lidt, det var konsistensen, jeg ikke kunne lide. Og smagen. Og det er alt. Men ellers var den rigtig god. Ja. Bortset for konsistens og smag. Bortset for alt. Og farve. Bortset for farve. Din tur. Det er faktisk en taiwanesisk dessert, kan jeg se. Nå, vi kører. Skal du noget mere, Kitty? Ja, vi er nødt til at skylle tingene ned med Kitty. Kitty er jo klart stjernen i hele det her show indtil videre. Nej, det kan jeg ikke. Det var et ordentligt glas. Hold da op. Skål for Kitty. Skål for Kitty. Kitty er meget anbefalesværdigt for både voksne og børn, vil jeg sige. Og det er fordi alle kan jo få det, fordi børnechampagne, det er bare godt. Ja. Yes. Så hopper vi på, så er der hyggetid. Det er sprøde stikker med smæk i, du. Bum! Siger vi lige. Og det er, de skal jo spændende se, om de er stærke. Og hvis de er det, så bliver jeg sur. Hvis de er, eller hvis de ikke er. Hvis de er. De er meget små. Det ligner på en måde, det takkes. Ja. Så hvad det er. Mange takkes, for ligner det. Mange takke for takkes. Helt normalt. Det smager bare meget, synes jeg. Hvad siger du? Ja. Det er god. Anbefalet. Ja, og lige jeg rater dem ligesom Sweetie Mochi. Ligesom de andre. Jeg synes bare, de andre var det bedre. Er det rigtigt? Der er lidt sådan en skumpedyst til. Jeg kan godt lide dem her, faktisk. Men skål. Og glædelig jul. Ja. Ja. Så er det dig. Det er der. Skal vi ikke tage den der? Skal vi tage den spændende? Det her er den allerspændende, som jeg glæder mig virkelig meget til. Ja. Det er... Hvad står der? Lava Bites. Lava Bites Strawberry. Ja. Det bliver meget spændende. Det var også nogle andre grønne nogen, men det var bare sådan, de har så meget spændende. Let's try it. Jeg tror, det bliver anbefalet. Lad os håbe, at vi har en vinder. Vi har en vinder her. Indpakningen, det er ikke vinder. Kan ikke det? De ser lidt små ud. Ja. Og det er det, Det er en bedre konsistens, og det er en slags kiks. Småkager er det faktisk. Småkager, ja, vi åbner. Det ser godt ud. De er sådan en... de er lidt bløde, føler jeg. Ja, sådan det ser ud. Ja, kom. Den skraber for tippet. Ja, det kan jeg. Skål. Skål. Ja, lige at sige. Min yndlings er de der spice nogle der, de der kiks, skuffeduser, dem her. Og nederst er nok det der havregryn noget af mochi. Nok det nederste. Mochi. Det der mochi. Puha. Det er faktisk creme, som er pakket ind i sød risdej, står der. Det tror jeg pokker. Jeg vil ikke kan lide det. Men de her, de var altså gode. Så en thumbs up for de her. De kan virkelig anbefales.
på hovedet, og det er jo spejlvæg selvfølgelig, men det er Lava Bites Strawberry Flavor. De var rigtig gode, men derfor skal vi alligevel lige have en tår. Kitty? Glædelig ud. Nu er jeg fuld. Det gør man ikke fuld. Så var vi bare sådan, vi skal også lige prøve det her confetti mix. Ja, det er meget, det er nyt. Det er new. Helt brand new. Hvad for en farve vil have? Du får den gule selvfølgelig. Værsgo, og jeg tager en orange. Og vi går i gang. Vi kører der. Skål. Har de spiller Chris? Ikke min fifre. Ja. Ikke min favorit. Nej. Det er nok mere til det voksne publikum, tror jeg. Ja. Skal vi skynde ned med en marshmallow? Skulle du lige med en marshmallow? Ja, fint. Og så er vi jo nået til det sidste punkt i denne mukbang. Hvad har vi med at gøre? Den her. Kan jeg Du er nødt til at læse, hvad der står, fordi... Det er salty caramella. Salty caramella, ja. Så det er sådan noget Jeg salty tror ikke, caramel. jeg kan spise. Jeg tror ikke, jeg kan lide det. Jeg tror ikke, jeg kan spise det. Ej, det skal vi sige. Jeg tror, det bliver rigtig godt. Det bliver skide godt, det der nu. Nøj. Det bliver vist ikke. Så er den åben. Yes, lad os se på det. En til mig. Nej, sådan tror jeg ikke, jeg kan lide det. Vi skåler. Det ser sådan lidt ud. Bum. Ned med den. De er faktisk gode. Hvad? Jeg kan ikke lide så meget, men Hvad får du? altså, jeg kan ikke så meget lide med Chris, saltet og stærkt smag. Det kan jeg ikke lide. Nå. Den søde ting kan vi godt lide. 1 ud af 10. Ja. 1 ud af 10? Ej, det er simpelthen ikke i orden. Det er for brøvlet vås, det der for dig. Ikke noget at sige, nej, vi er helt oppe på en 20 eller sådan noget. Men derfor skal han stadig skyldes ned. Skål og godt nytår og glædelig jul. Ja. Fordi det er juleaften i dag. Ja, det er den 24. dag jo. Jamen, så mangler vi bare lige at kåre en vinder, inden vi siger tak for den her gang. Så du kårer vinder først. Jeg har 2 vinder, Ja. som er Hello Kitty. Og skal vi ikke holde op med at tage drinken med? Jo, Det går jo, den er god. drikkevaren og Må jeg ikke blive vel 3? Lava Bites. For Kalle Kitty er god med din drik. Okay, Drik, det er ja. yndlingsmad. Ja. Yndlingsspis. Ja, det er den der. Er det en? Okay, min yndlings. Ja. Hvad er din? Jeg tager 2. Jeg har faktisk 3 i det hele, hvis man tager drikken med. Ja. Ja. Hvad tager du? Den her? Ja, den her. Ja. Ja. Og den her, og så den der. Og den her. De er bare så gode, som jeg. De anbefales. Okay, ja. 9 og 9. Wow, sådan. Jamen, skal vi ikke sige skål og sige farvel til folk? Jo. Håber, I får en fantastisk aften i aften. Jul. Ja. Og nytår. Også nytår, selvfølgelig. Kan I have det godt? Og tak, fordi I kiggede med. Ja. Og vi ses i næste far. Og Datter. datter. Ja. Skål. Skål. Glædelig jul. Ho, ho, ho. Så slukker vi for det. Hej hej.